Altså, det er jo rimelig forståeligt, hvorfor det lige er mig, der har fået den rolle. Der er bare ikke andre, som kan levere den, som jeg kan. Og så kræver det jo ligesom også en vis skønhed. Kæft, hvor er du lækker, mand. Hold nu kæft, mand. Hvis jeg nu lige giver den lidt mere, så kan jeg måske få et solostykke. Philip, det er nu! Ah, fuck! Philip, hvor fanden bliver du af? Typisk. Nå, det er trods alt også mig, der bærer den her forestilling.